Hej, her får jeg lige en gennemgang af, hvordan man kan få Inspire til at lave en prognose, efter at man har lavet en regression på et datasæt. Det her det er øvelse 7 i det her hæfte med opgaver. Så vi havde nogle antal industrirobotter, afhængig af årstal. Så har jeg plottet punkterne, lavet den lineære regression, og også fået mine statistiske data ud. Det nu vil vise jer, hvordan man laver en prognose, altså hvordan man kan forudsige, hvor mange industrirobotter den her model vil sige, at der er i år 99. Vi kan gøre det lidt smart ved, nu klikker jeg over på siden her, laver et noteside, så laver jeg lige et matematikfelt. Det jeg gerne vil nu, det er at bruge den her model til at forudsige, hvor mange industrirobotter er der i år 99. Og det kan jeg jo gøre, fordi denne her ligning, som vi får ud for linjen, den siger jo præcis, hvor mange industrirobotter Y er der til et eller andet årstal X. Så vi skal altså bare sætte X lig med 99. Det kunne vi selvfølgelig gøre, og så bare regne det ud. Men nu viser jeg, hvordan man kan gøre, hvis man gerne vil gøre det lidt smart. Hvis man for eksempel skal forudsige det for en hel masse årstal, så gider man ikke sidde og taste ind hver gang, hvordan det er, man regner det ud. Så man kan gøre det lidt smartere. Så det vi gør, det er, at nu tager vi en eller anden funktion f af x. Og den her funktion, den vil vi nu definere til at være det, der står heroppe, sådan at vi kan bruge den til at regne med. Definere noget inde på lommeregneren, det gør man ved at skrive kolon lige med. Det betyder præcis, at vi siger, at den funktion, der hedder f, den skal være det, som vi nu siger, den skal være. Og det vil vi have den til at være, det er jo vores regressionsligning. Jeg kunne godt bare det her ind, men jeg kan også lige hente regressionsligningen, fordi den har lommeregneren jo allerede gemt under de her statistiske data. Så vi skriver stat, og så går vi ned og finder det, vi vil have fat i, nemlig regressionsligningen i det her tilfælde. Og det var så med hensyn til x. For det var jo f af x. Så det, der står her, det er, at jeg vil gerne have, at den funktion, som jeg har bestemt, skal hedde f, det skal være regressionsligningen. Så trykker jeg på enter, og så skriver lommeregneren udført. Det betyder, at det har den gjort nu. Nu kan den huske det her. Så vi kan jo lige tjekke, om den faktisk har gjort det. Så hvis jeg nu lige skriver f af x nu, så skulle den gerne sige, hvad f af x er, når jeg trykker enter. Det gør jeg nu. Så siger den f af x er lige med det her. Det er jo rigtigt. Nu skriver den godt nok sådan en trekant. Det er sådan noget, Inspire gør. Det kan man godt gå ind og ændre. Man kan vælge attributter for matematikfelt. Og så kan man sige, i stedet for den her pil, vil jeg gerne have dig til at skrive lige med. Okay, så gør den det. Altså f af x er lige med det, der står her. Det, der så er smart nu, det er, at hvis vi vil finde ud af, hvad er f, hvis x er 99, så skriver vi bare f er 99 og trykker på enter. Så siger den, det er lige med 1095,93. Igen vil jeg måske gerne have den til at skrive lige med her, så det gør jeg lige attribut og matematikfelt og ændrer det lille tegn, så den skriver lige med. Tilsvarende kunne jeg også finde ud af, hvor mange industrirobotter siger den her model, at der vil være i 1995. Så skriver jeg f af 95 og trykker på enter. Den forudsiger så, at ifølge den her model vil der være 824,276. Så det er altså sådan, man kan bruge den her. Jeg kan lige igen ændre her. Sådan. Noget andet, man også kan, det er for eksempel at spørge, i hvilket år har der været 748 industrirobotter. Så det vil sige, at hvis y skal være lige med 748, hvad var så x? Så det giver jo en eller anden ligning. Vi kan lige skrive den her. 748 lige med. Og så vores regressionsligning, det var jo f af x. Hvornår gælder det? Hvornår får vi, at f af x er lige med 748? Så går vi ned i vores matematikfelt
og så vil vi gerne løse den her ligning. Det kan vi gøre ved at trykke menu på lommeregneren, eller ved at gå herop i vores værktøjskasse. Så vil vi gerne vælge beregninger, algebra og løs ligning. Hvad var det for en ligning, vi ville løse? Jo, det var den her, der hed 748 lige med f af x. Og så skal man huske at skrive et komma x, så den ved, at den skal løse ligningen med hensyn til x. Så trykker jeg på enter. Så siger den, jamen det var i år 93,9. Det giver selvfølgelig ikke helt mening, men det var altså måske et eller andet sted imellem år 93 og 94. Så sådan kan man også bruge lommeregneren.